Hej og velkommen til Danske Guitarister, et guitarshow, hvor jeg får besøg af netop danske guitarister, for dem har vi mange af, og de er dygtige. Og i dag er det ingen ringer end Kasper Dybdahl, der sidder i den grå sofa. Velkommen til, Kasper. Tak fordi jeg måtte. Tak fordi du ville. Jeg synes, det er fantastisk. Jamen dejligt. Yes. Og det her show, det åbner jo som sædvanligt, har jeg nær sagt, med spørgsmål, der lyder: hvorfor begyndte du at spille guitar? Ja. Jamen det gjorde jeg jo, fordi at jeg ikke rigtig havde andre muligheder, han har sagt. Det er ikke rigtigt. Men jeg voksede op i en familie med en far, der spillede musik. Mm-hmm. Og havde en musikbutik i Aalborg, som jeg jo havde chancen for at hænge rigtig meget ud i allerede som helt lille. Og røg faktisk lige omkring biksen, før jeg røg hjem, da jeg var blevet født. Så jeg nåede en musikbutik, før jeg nåede privaten hjemme med mine forældre. Ikke? Så jeg har ligesom altid sat stor pris på musikken og altid været i miljøet. Mm. Og den var igennem ligesom også tænkt, at det var min ting. Fedt. Så det var sådan, det hele startede. Ikke? Og så blev det jo stille og roligt bare sådan noget med at gå og spille lidt trommer og spille lidt guitar. Ikke? Og fandt den vej ud af, at jeg tror sgu, jeg vil spille guitar. Ja. Var der noget sådan specielt ved guitaren, der trak mere end trommerne, for eksempel? Jamen, jeg synes egentlig, at det, der trak ved guitaren, var sgu meget, at det jo udover at være altså, vokalist, ikke, så er det en nem måde at ligesom få nogle ting ud, man har. Det er det selvfølgelig også på et keyboard, hvis man er super hård til at spille tangenter. Ikke? Men jeg synes, ligesom, det var en fed måde at få sagt nogle ting på. Ja. Cool. Og det er klart, det tænker man jo ikke over, når man er kid, men det finder man ligesom ud af, når man har gjort det nogle år, ikke? Præcis. Ja. Fedt. Helt klart. Jamen, så er du nærmest begyndt at spille, fra du var... Jamen, altså, jeg fik min... Så høj. Ja, præcis. Jeg fik min første guitar som 2-årig, ikke? Okay. Hvor jeg fik sådan en lille, fin lille cube, orange cube forstærker, ja. Roland cube, ikke? Og en DS1. Og ja, tak. Og en Rad, ikke? Og så en lille sådan mini-strat. Fedt. Ja. Og sådan en short-scale, eller 3/4, eller hvad det hedder. Ja, sådan en helt lille eller andet. Okay. Og så gik det jo bare... Så var det ud over stepperne. Så var der fest derfra. Ja, ja, præcis. Fedt. Ja, det var sgu en fornøjelse. Cool. Hvad så med dine forældre? Altså nu siger du, at din far i hvert fald var meget musikalsk. Ja. Har de sådan skubbet på og sagt... På ingen måde. Nej. Altså det har altid været en ting med, at jeg skulle gøre, hvad jeg ligesom synes var rigtigt for mig. Ikke? Og det... har jeg aldrig været i tvivl om, at det var at spille musik. Okay. Så der er hverken nogen, der har pushet, eller nogen, der har sagt, hey, prøv at måske du lige skulle overveje at gøre et eller andet. Ja, ja. Der har hverken været det ene eller det andet. Nej. Og det har været enormt fedt for mig at vokse op i. Det tænker ligesom jeg. Og bare, hey, do whatever you want. Befriende. Helt vildt befriende. Ja. Meget befriende, og ja. Meget bekræftende også, når man nu gerne vil spille musik. Netop. Vi har jo desværre kollegaer rundt omkring, der hører, eller hvor man hører, at de vokser op, og forældrene sagde, er det nogen god idé? Ja, det... Er det nu også det, du skal? Ja, den har jeg heldigvis aldrig haft. Nej, det er jo dejligt. Ja, det er skønt. Ja. Helt sikkert. Hvad sker der så? Jamen, så sker der jo det, at jeg jo bliver den smule ældre, og stadigvæk spiller en masse af guitar, og spiller som sagt også trommer på det tidspunkt. Og begynder sådan så småt allerede som 8-9-årig at være ude og spille nogle hyggejobs, ikke? Og finder lynhullet af, okay, det er super fedt det her, det er virkelig det, jeg vil, ikke? Og derfra så til at blive 12-13 år, er det egentlig bare sådan noget med at hygge og skrive en masse musik sammen med vennerne og spille nogle små gigs og sådan noget. Og så begynder jeg egentlig allerede at tage ud og spille kopijobs og sådan noget på det tidspunkt, ikke? Og begynder at tjene penge på det og har stadigvæk samme fornøjelse som det var at sidde hjemme på drengeværelset og bare spille for mig selv, ikke? Og lige så stille bliver det bare mere og mere, både på den ene og den anden måde, ikke? Begynder at spille flere jobs og begynder at lave lidt studieting og skriver mere musik. Mm. Og, altså, bare får det hele udviklet i sådan en naturlig fase af mit liv, ikke? Ja, bestemt. Cool. Og så, jamen, så bliver det jo lige pludselig mere seriøst, kan man sige, og man begynder at leve af det, ikke? Og det har jeg jo så gjort, siden jeg var... Sideløbende godt nok med job i musikbutikker og har haft min egen musikbutik i Aalborg også, som jeg solgte til Woodstock Guitars, som ejer den nu. Ikke? Mm-hmm. Men altid har det været med fokus på at spille, og så har jeg synes det andet har været super fedt og en rigtig fin måde at have en hverdag på, ikke? Som jeg har haft brug for i nogle år også, kunne jeg mærke,
at det er fedt nok at lige kunne stå op mandag og sige, hey, jeg tager på arbejde, ikke? Og så stadigvæk selvfølgelig have noget med musikken og gøre den meget igennem, ikke? Men omvendt kunne jeg så også bare mærke, at når man spiller så sindssygt mange jobs, ikke, så kan det også blive en hemsku for ja, både for en selv, men ens omgangskreds også, at man aldrig nogensinde er hjemme. Ja. Ikke? Så det var sådan noget on-off i nogle år, ikke? Og det har været super fedt, men jeg er rigtig glad for bare at spille. Og jo super lykkelig for, at det kan lade sig gøre at leve af det. Ja. Det er jo helt fantastisk. Og hvad roder du med nu? Jamen, hvad roder jeg med nu? Jeg roder med en masse ting. Jeg har jo lige lavet sådan en lille soloplade med noget elevatormusik på, som der er nogen, der helt sikkert synes er rigtig fint, og nogen, der sikkert tænker, hvad fanden, hvorfor har du lavet sådan en? Ja. Og det har jeg egentlig ligesom alt andet i min karriere gjort, fordi det fik jeg lige pludselig lyst til. Ja. Så det var sgu egentlig bare det, jeg gjorde, og så er jeg i gang med at lave en plade med noget vokal på nu. Ja. Som jo... Spindende. Ja, kommer forhåbentlig senere i år. Det er jo altid svært at svare på med den slags, hvornår det er færdigt. Ja, yeah, det... Men jeg satser på, at det kommer senere i år. Så planen var egentlig ligesom at starte med at lave en instrumental ting. Ja. Og så efterfølgende lave nogle af de sange, jeg har med vokal på. Ikke? Så man har to sider af samme person, ikke? Mm. Som er meget forskellige. Ja, bestemt. Nu fortalte du tidligere, at du også spiller trommer. Jeg ved ikke, om du spiller trommer stadigvæk som sådan. Jeg spiller en smule trommer nu. Okay. Ja, det gør jeg. Ja. Men har du hævet folk ind på din plade, eller har du spillet alting selv? Eller hvordan? Jeg har hævet en trommeslager ind på min plade. Okay. En aarhusiansk gut, der hedder Lars Daggaard, som jeg arbejder rigtig meget sammen med i mit lille studie. Lars har en super fed base hjemme ved sig selv, og kan indspille trommerne og altså mixe det, så du faktisk bare får et stereospor, hvor det lyder pissegodt fra ham. Ikke? Fedt. Og han rykker alle tracksene med, så du har dem enkeltvis, hvis du skal mixe på det selv og sådan noget der. Men han er fed at arbejde sammen med, så han er med på pladen. Så er der en københavnsk percussionist med, der hedder Rune Harder Olsen. Mm-hmm. Og så er der en gut med, der hedder Niels Ratzer, der har spillet nogle perting på det også. Og halvdelen af pladen er der en fyr med, der hedder Kim Søgaard, som er, hvilket navnet også siger, fra Danmark, men bosiddet i USA i mange år. Ja. Som er sådan en LA-gut, der passer skidegodt ind til det der, cool, jeg nu har lavet på den plade. Ikke? Ja. Og ellers så spiller jeg guitarerne og bassen selv, og en del af keyboardsene selv. Ja. Og ja, lidt perk og sådan noget, nogle små ting. Jeg har mixet den selv og mastereret den selv. Mm. Ja. Så det har ikke været, der har ikke været specielt mange mennesker ind over, men dem, der har været med, har jeg været enormt glad for os. Ligesom for at have nogen at lige spare med nogle gange, det er skidesvært at sidde med. Lyder også som nogle mennesker, du kender godt. Ja, det er nogle folk, jeg har et fedt forhold til, og nogen, som er enormt fede at spille med også. Ikke? Så det... Og dygtige. Ja, ja, helt klart. Det er gode folk. Cool. Det er det. Er det så også dem, der skal spille med på vokal? Ja, det er planen. Ja. Det er planen. Jeg har tænkt mig at bruge de samme folk. Ja. Man kan sige, det gode ved dem, det er, at de er enormt... Altså, de er topprofessionelle, men også enormt lyttende over for, ligesom, hvad sangen den har brug for, så de er nemmere at arbejde sammen med. Og jeg har spillet rigtig meget live med dem også, ikke? Så i hvert fald med Lars og Niels har jeg spillet rigtig mange live ting. Ikke? Så de ved ligesom også gerne, eller ved godt, hvad jeg vil. Ikke? Ja, ja. Så det giver sig selv. Det er næsten sådan en, man behøver ikke at sige noget. Nej, det er sgu bare sende en track, og så kommer der noget tilbage, og så tænker jeg, hey, fedt, cool. Og de er glade, og jeg er glad. Så det, Spændende. Det glæder jeg mig til. Jamen, jeg synes bestemt ikke, det er elevatormusik. Jeg har hørt din i hvert fald nogle af numrene, som du har postet rundt omkring. Ja, og det er sgu meget... Det er lige skabet. Det var godt. Tak for det. Det er fedt. Tak skal du have. Selv. Vi kan jo ikke lave det her show uden at tale om gear. Nej, klart. Fordi vi elsker gear. Ja, nu siger vi. Det gør vi jo. Helt sikkert. Gear er fedt. Gear er skønt. Ja. Og du har taget nogle guitarer med. Ja. Du har også taget dit board med. Det synes jeg, det vender vi tilbage til lige om lidt. Så kan vi lige prøve at starte med de her guitarer, du har taget med. Fordi det ser meget interessant ud. Ja, det synes jeg også selv, det er. Ja, altså det her, det er ligesom, det er blevet min main go-to-guitar. Altså jeg har længe let efter en, eller lidt længere efter en Strat, som kunne noget gammelt, men uden at have den der helt Strat klare tynde. Ja. Tynde, det skal man passe på med at sige. Den der gammeldags, helt toppet, fine Strat. Det er ikke stor fan af. Glasklart. Præcis. Ja.
Så jeg har prøvet en masse gamle strater, og dermed ikke sagt, at det skulle være en gammel strat, men jeg er vokset op på en, altså som i, at man kunne gå hjem og tage en 63'er strat. Og ved siden af den stod der en original 1960'er Paul, ikke? Ja. Så det var lidt svært at ligesom få det der ud af hovedet, ikke? Fordi det var en del af min barndom, og ligesom den der ting med at have et gammelt instrument i hånden, har jeg altid haft det fedt med. Ja. Og så fik jeg Frank i Woodstock til at tjekke nogle af de ting ud, han havde, og sagde ligesom, prøv Frank, jeg skal have en guitar, som er god. Mm-hmm. Den behøver ikke være original. Jeg var egentlig ligeglad med, om den var refinished eller hvad den var. Ja, ja, ja. Den skal have noget power, og den skal have en forholdsvis chunky neck, uden at det er baseball bat. Mm-hmm. Ikke? Og så fandt han nogle gamle strater løbende, og sagde, hey, prøv lige at komme ned og tjekke den ud, den er god, den her. Og jeg prøvede en del af det, han havde, og købte sammen med den her en gammel 55'er strat også. Okay. En two-tone 55'er strat. Og spillede på dem begge to, og det var bare hver gang, den her, jeg synes var fedest. Uanset hvad jeg skulle bruge den til, ikke? Det er lidt sjovt, ikke? Jo. At det bare... Jo, helt klart. Den her guitar, den taler bare til mig på en måde, som ingen andre instrumenter nogensinde har gjort. Ja. Dels det der med, at der er utrolig meget power i den, og så er den bare rar at spille på. Altså, den har ikke det der... Jeg synes, mange strattede, de har sådan noget... Når du så rykker på bridgen, så bliver det... Det kan godt blive lidt spinkelt, men jeg synes, der er enormt meget juice i den her. Fed balance mellem pick-up'er. Og så har jeg ligesom på alle de andre strater, jeg har haft, lavet den om, så den spiller neck bridge og bridge. Af den simple grund, at jeg aldrig nogensinde har synes at hverken midterpick-up'en på en strat lyder særlig interessant. Nej. Eller mellempositionerne, for den sags skyld. Okay. Til gengæld har jeg altid været stor fan af de der tele-ting og Les Paul-ting, hvor der jo, når jeg kun er en neck og en bridge på. Så det har jeg sgu egentlig gjort på alt, lige fra den der gamle 55'er strat til, hvis jeg har prøvet en eller anden ny custom shop eller et eller andet. Og det er sådan en three-way... Det er simpelthen bare en ganske almindelig three-way switch. Ja, som det hedder. Præcis, det er det. Og som sidder i en tele, ikke? Jo. Eller en gammel strat, ikke? Ja. Det er lidt sjovt, synes jeg alligevel, fordi der er mange, der elsker... Jamen helt sikkert. To og fire. Helt ikke, sikkert. Ja, siger. Lige præcis. Og jeg forstår dem jo også godt. Ja. Jeg kan bare ikke... Jeg synes bare ikke... Den måde, jeg spiller på, synes jeg ikke, det blender specielt godt ind, når jeg spiller live. Nej. Altså, det bliver jo helt automatisk pænere, eller mere strattet. Ja. Og man kan sige, at jeg elsker strat, men er i virkeligheden ikke stor fan af den der lidt mere moderne strat. Nej. Hvilket også fører os videre til en PRS, jeg har taget med. Ja. Fordi nu havde jeg jo lidt det issue, at jeg havde lavet alle mine stratocaster om, og når jeg så havde nogle ting i studiet, jeg skulle lave for folk, med den der twang mellemposition stratlyd, så tænker jeg, at jeg skal have et eller andet, som virkelig fungerer i studiet. Som har dem. Som har dem, og som måske nærmest gør det endnu mere clean og endnu mere strat-agtigt, og stemmer endnu bedre og er endnu mere klinisk end en strat, den her. Ja, præcis. Så derfor, jeg kan lige prøve at nappe den, havde jeg igen fat i Woodstock og sagde, prøv at jeg skal have et eller andet, og så fandt Frank den her. Den er simpelthen, jeg synes jo, den er latterligt grim, for at sige det mildt. Og jeg synes egentlig heller ikke, den er specielt. Den er ikke specielt sjov at spille på, heller. Nej. Og jeg ved godt, det lyder tåbeligt, men den spiller på en eller anden måde for mig næsten for godt. Ja. Altså, alt er enormt sådan afbalanceret på den, og det lyder pænt, og det lyder rigtigt, og den, du kan altså bruge det der trimsystem fuldstændig voldsomt, uden den går ud af stemning, ikke? Det er fantastisk. Og det er skide godt værktøj i studiet. Og når jeg så har tænkt, okay, du er så glad for den oppe i studiet, du tager den lige med at spille, ikke? Ja. Så tænker jeg, for søren, det går ikke det her, altså. Så det er ligesom sådan en guitar, som fungerer deroppe, og det synes jeg er meget sjovt, det der med at have den primært til det, ikke? Det er lige før, den spiller af sig selv. Jamen, det må man sige, altså, den gør. Altså, de er jo super velbygget, og jeg forstår godt, at folk, de ryger på halen over dem, fordi det er et rigtig godt instrument. Ja. Altså, det er der ingen tvivl om. Og det skal det jo så omvendt også være, da det jo er nogle forholdsvis dyre guitar, ikke? Og de er ikke gratis. Nej, det er de ikke. Men altså, den har ligesom en ting kørende for mig, som er anderledes end noget af det andet, jeg har. Hvad er det for nogle pick-up'er der, ikke? Jeg ved det simpelthen ikke. Nej. Det er deres egen single coil, så en eller anden... Ja. De ser altså lidt specielle ud. De ser ret syrede. De ser lange. Ja, de er ret syrede at se på. Ja, men de lyder som sagt enormt strat-agtigt. Ja. Og så var det, jeg faldt lidt på,
på ballerne over, var også, at den havde enormt meget output, ligesom den gamle Strat har. Det kan faktisk være svært for mig at finde en guitar med samme output som den der. Og jeg har tit både en Les Paul og en Strat med at spille, ikke, hvis jeg skal agere forskellige lyde. Ikke? Så derfor er det vigtigt at have en rimelig low output humbucker ting og en rimelig high output Strat. Så det nivellerer nogenlunde. Så det i hvert fald har noget af det samme kørende, og så kan jeg så booste Stratten en lille smule i. Det kan man jo altid. Gangen, ikke? Ja, præcis. Okay. Så det var egentlig det, jeg faldt over lige umiddelbart ved den her. Det var, at der var rimelig meget power på, og så at den bare fungerede super fedt. Ikke? Ja, ja. Så den kunne ligesom noget, der var sjovt, synes jeg. Ja, bestemt. Skal vi se på Les Paul'en? Ja, lad os gøre det. Jeg har sådan en ting med, at jeg har det rigtig rart med at have en god Strat og en god Les Paul. Ja. Og en god backup af hver. Ja. Grundet, at der også er rigtig mange jobs, hvor man kun har en Strat med, eller kun har en Les Paul med. Ikke? Og min main Les Paul, tror jeg, det ved jeg ikke endnu, men den tror jeg, jeg har fundet. Okay. Jeg har jo haft, i løbet af de sidste par år, haft rigtig mange gamle, fine Les Pauls. Ja. Blandt andet en 53 af Goldtop, og en 57 af Les Paul Special, og en 68 af Custom, og en 68 af Goldtop. Som jo var helt vildt fede guitar alle sammen. Problemet var bare, at jeg synes, jeg havde rigtig mange instrumenter stående, jeg ikke rigtig fik brugt. Ja. Og de koster jo forholdsvis mange penge, ikke? Det gør de. Så det er kommet af med det meste af det der, og har ligesom, du ved, brugt energi på at prøve en masse nyere Les Pauls. Og fik blandt andet bygget en Les Paul, som var super fin. Men bare lige manglede de sidste 5%, synes jeg. Som er svært at beskrive, men du kender det. Ja. Altså det der med, at man tænker, den er fed, den her. Den, kom nu lige. Ja, præcis. Og så tog jeg ned og tjekkede en masse af de der helt nye custom shops ud. Ja. R9'er, som jo er en 59, altså en flametop. Ikke? Ja. Prøvede en 6-8 stykker af dem. Som alle sammen var gode guitar. Men der var bare lige en af dem, som havde netop det, jeg synes er helt vildt fedt. Altså det der med at få en Les Paul, som har masser af top og masser af luft på en eller anden måde. Ikke? Ja. Fordi den kan, jeg synes, en guitar kan meget hurtigt blive meget massiv, både akustisk og elektrisk. Ikke? Lige præcis. Så det var egentlig bare noget med at gå rundt og så lige tjekke dem ud akustisk og prøve at hive i strengene. Så var der bare en, der sagde spong, som nærmest var sådan helt teleagtig. Ikke? Fedt. Og det tænkte jeg, det må være det rigtige for mig. Ja. Og fik strøm på den, super fede pick-up og stock Gibson pick-up og nye ting. Ja. Og tog den med hjem og har spillet 10 jobs på den nu, og er glad for den, rigtig glad for den. Bortset fra, at der var sådan nogle helt almindelige vintage frets på den. Ja. Så den er til ombonding lige nu. Det lyder i nogens ører helt fuldstændig vanvittigt at købe en guitar, og så bonde den lige efter, man... Nå jo, men der er jo ret stor forskel på, det må man sige. De er små fimsede bånd, eller... Ja, det er det. Ja. Og jeg har det lidt sådan med de guitarer, jeg har, de skal simpelthen fungere. Ja. Altså, så vil jeg... Det er et værktøj, ikke? Ja, og jeg har gjort det før, det der med at købe et spritnyt instrument, og så simpelthen sige, hey, nye bånd, nu, ellers bliver jeg ikke glad. Nej. Så den her var ligesom den Les Paul, jeg lige havde stående derhjemme, som jeg tænkte, jeg kunne tage med. Og det er jo... Er det en ældre sag, eller? Nej, det er også en kold... Ja, den er... Jeg ved ikke, hvor gammel den er. Den er nok en... 10 år eller sådan noget. Jo. Ja, men altså... Den er ikke helt tilbage i 50'er og 60'er. Nej, slet ikke. Nej. Og den faldt jeg sgu egentlig også over sådan lidt tilfældigt. Jeg var jo på udkig, som sagt, efter en god Les Paul, og havde egentlig klart i tankerne, at jeg skulle have en, hvad hedder det, sådan en mere standardagtig ting, flametop, eller det, du har hængende der. Ja, tak. Men så var den her lige pludselig i spil, og så tænkte jeg, at den må jeg simpelthen købe, og så finde flametoppen på et andet tidspunkt. Ja. Fordi det her er en rigtig god custom, og det er en custom, der ikke er... Den er ikke så tung. Nej, den er ikke så tung, og den lyder ikke, den lyder heller ikke helt så massiv som mange af de andre customs, jeg har brugt. Nej. Så den fandt vejen ind til mit hjerte på den måde. Fedt. Ja. Og det er stock pick-up? Altså lige nu, der er det fuldstændig stock i faktisk alt, hvad jeg... Nej, jeg har min backup-strat. Hvor jeg har sat DiMaggio, sådan nogle noiseless DiMaggio. Ja. Simpelthen grundet, at hvis jeg kommer ud med den der, så er der nogle steder, hvor det bare siger... Så kan man ikke. Ja. Og jeg tænker, at det går ikke. Nej. Så backup-stratten skulle kunne det der med at have det samme power som den der, og den får helt automatisk lidt mere power ved de der
de der humbucker til, ja, ja. Som jo bare ligner en almindelig single coil, men er stacked oven på en anden, så det var heller ikke noget, der gjorde ondt at kigge på. Nej. Så det er det eneste, jeg har skiftet pick-up'er i. Resten af det, jeg har, er egentlig bare original pick-up'er. Ja. Og jeg synes, det er lidt skægt, den der pick-up-snak. Altså, jeg har det virkelig sådan, hvis gitaren, det er klart, hvis der sidder et eller andet enormt hissigt i, og man ikke kan lide det, så skal de skiftes ud, det er ikke det. Men hvis gitaren akustisk synger på en måde, så synes jeg altså, det kommer ret godt igennem pick-up'erne. Ja. Altså, den her har de her 496, 500 T et eller andet, som er sådan nogle pick-up'er, der i virkeligheden er top upopulære. Ikke? Ja, dem er der ikke mange, der bryder sig om. Men de lyder skide godt i den guitar her, ikke? Og så har jeg det bare sådan... Så er det jo også uendelig ligegyldigt. hvorfor fikse det, altså, hvis der ikke er et reelt problem? Jamen det er jo dumt. Det er jo det, lige præcis. Så alt, hvad jeg har nu, er både gammelt og nyt med stock pick-up'er ud over den der... Cool. Backup-strat. Ja. Og sådan er det fed at kigge på. Ja, det, jeg synes, den ser enormt flabet ud, fordi man ser ikke for det første en flametop på en custom særligt tit, og man ser jo så heller ikke en rød custom. Nej, lige præcis. Det er sådan lidt, lidt cool. Blæret. Ja, den er rigtig cool. Helt klart. En ned af et helt andet spor. Er du sådan en, der bruger din volumekontrol? På min guitar? Ja, det gør jeg. Ja. Og det troede jeg egentlig ikke, jeg gjorde indtil, at jeg tænkte, at jeg prøver lige at bypass lortet for at høre, om der kommer meget mere hul igen. Ja. Og så var jeg ude at spille, og har egentlig ikke tænkt over, at jeg står og skruer op og ned. Det fandt jeg så lige pludselig. Okay. What? Så det gør jeg åbenbart. Ja. Altså ikke sådan noget, du ved, det er ikke sådan noget med at stå og spille en rytmeting, hvor jeg altid er nede på 7 og så burn up på soloerne. Det er mere noget med at... Lige justere lidt ind. Præcis. Ja, præcis. Og jo nok i virkeligheden endnu mere tonekontrollerne. Okay. Bruger jeg rigtig meget. Ja. Både på Strat og... Ja, både på Gibson og Fender ting. Ja. Jeg har altid wired min Strats op, så tonekontrollen, den bagerste tonekontrol, fungerer på bridge pickup'en i stedet for mellempositionen. Ja. Som jeg jo så heller ikke har. Men, ja, det er det. Men selvom der er en femmer i, vil jeg helst have den på bridgen, så du kan tage noget af det der... Ja, af gitaren, godt lige... Ja, det bliver lidt hissigt. Lidt syl. Ja, det er det. Ja. Og på Les Paulsen er det egentlig bare standard wiring fra fabrikken. Cool. Men jeg bruger tonekontrollen rigtig meget, både på Gibson og Fender. Ja. Fedt. Helt klart. Fede guitar. Ja, dejlige instrumenter. Gode historier. Jeg er glad for dem. Jamen, det er jo det. Nu har du ikke taget din egen forstærker med i dag. Nej. Af logistiske årsager, ja, kan vi jo præcis. Kalde det. Ja, det er det. Men har du sådan en go-to amp? Det har jeg helt sikkert. Ja. Jeg har en gammel Vox AC30 fra 62, som lyder altså exceptionelt godt, synes jeg. Ja. Og den er jeg pisse glad for. Og den spiller tårten højt, og den er stor, og den er tung i en case. Ikke? Og jeg har den med på de jobs, jeg ligesom kan have den med på. Mm-hmm. Men så tænkte jeg bare, at det går sgu ikke det her, fordi der er mange gigs, hvor den så også spiller for højt og for brutal til at tage med, ikke? Og den kan jo ikke sådan rigtig skrues ned. Nej, det kan den jo ikke, uden at den i hvert fald lyder anderledes. Jamen, det er jo det. Så jeg købte en ny JMI, som jo er den rigtige Vox, kan man sige, hvis man skal have en hand-wired Vox, ikke? Fandt den AC15. Mm-hmm. Helt stok. Celestian Blue og de rør, der nu sidder i fabrikken. Og den lyder vanvittigt godt i forhold til, at den er det mindre og er en ny forstærker. Ja. Den gør lidt det samme som den gamle Vox, den gør. Altså, den er blød at spille på, den er nem at få lydfugtende at have med at gøre. Altså, jeg synes, sådan, det jeg oplever mange gange, når man er rundt i forskellige sammenhænge, er sgu, at folk er glade, hvis man har den der lidt Vox-agtige ting kørende. Ja. Fordi der ikke er for meget bund, og der er ikke for meget top. Så det er enormt nemt for lydmanden at smide 57 og sige, hey, hold op, det lyder godt det der, jeg skal egentlig ikke rigtig gøre noget. Nej. Og det betyder mere for mig, end at jeg skal have 2-4 toller bagved, hvor der står og banker afsted. Ikke? Ja. Det er også, man får jo ikke jobsne, hvis man kommer med 2-4 toller. Nej, det kan nogle steder i hvert fald være lidt problematisk. Ja, helt klart. Den lille boks er en 1-toller, ikke? Det er en 1-toller, jo lige præcis. Og AC30'erne er jo så selvfølgelig bare en 2-tom. Ja. Og det fede er, at de lyder skide godt sammen også. Så jeg kan sagtens til større jobs have dem med begge to. Ja. Også uden at blæse hovedet helt af folk, hvis det bare er stort nok. Lige præcis. Og så lyder det jo skønt, hvis man har sådan to AC'er, der kan få lov til at stå af. Ja, lige præcis. Helt klart. Cool. Ja.
Og den spiller ikke så vanvittigt højt, 15'eren, vel? Den spiller skræmmende højt i forhold til, at det er en 15 watts forstærker. Ja, okay. Men den spiller jo stadigvæk noget lavere end AC30'eren, ja. Den gør ikke. Så man kan godt få lov at... Ja, man kan, altså, du kan godt... Crank den nogenlunde. Ja, det kan du bestemt. Det kan man godt. Også fordi man kan sige... Altså, den spiller jo selvfølgelig halvt så mange watt, som AC30'eren gør, men også det der med, at den har en mindre altså, kasse, ikke? Så den spiller ikke så stort, som AC30'eren. Nej. Altså, en højtaler mindre. Og ja, det bliver kasse. Sådan lidt mere fokuseret. Det bliver mere kompakt. Ja, helt klart. Så den er fed at have med på rigtig mange. Ja, det kan jeg forestille mig. Bestemt. Ja, cool. Ja. Har du andre forstærkere, vi skal høre om, når vi nu er her? Jeg har faktisk ikke andre amps end de to. Nej. Jeg har haft en masse gamle Fender og Marshall gear. Ja. Og har i perioder også synes det var fedt at spille på. Jeg havde en JSM 800 i rigtig lang tid, to 12'er kom, som jeg var skide glad for. Men det endte bare alligevel med at være den, der stod derhjemme, og så voksen, der kom med på gig. Den spiller også hjernedødt højt. Den spiller super højt. Det gør den. Ja. Men lød så til gengæld også rigtig godt, ikke? Jo. Men jeg har bare haft det sådan lidt... Altså, jeg synes, der for mig er der gået sådan noget i at have... Der går sådan lidt for meget nørderi i, hvilket jeg jo har været en stor del af selv altid, i at have 30 gode guitarer og 10 gode amps, ikke? Ja. Og så bare alligevel ind med at tage den samme Strat med, og den samme amp med på 8 ud af 10 jobs, ikke? Ja. Og sådan tænkte jeg, nu har jeg været der. Jeg har haft en masse fedt gear. Jeg har virkelig prøvet det. Mm. Og alligevel så har jeg bare nogle go-to-ting, som bare fungerer federe for mig. Ja. Det er også mange penge at have stående. Det er da super mange penge at have stående. Altså, det er også helt skørt mange penge at have stående. Ja, præcis. Som sagtens kan bruges på... På mere fornuftige ting. Ja, for hvis nogen det, i hvert fald. Findes det? Ja, det er jo så det. Helt klart. Det tror jeg ikke. Nej, netop. Det er fedt. Ja. Det er det nu tænder jeg lige for det her. Ja, gør det. Nu har vi fået paddleboard cam. Så. Det. Nu bliver det vildt. Kan man tænde den? Ja, det er et spørgsmål. Ingen ved det. Nej. Og det er jo simpelthen det nyeste, vildeste for mig, det der er på gulvet lige nu. Ja, men lad os høre, hvad du har. Jamen, jeg har jo egentlig altid haft mine pedaler, som jeg har været glad for, og brugt de samme pedaler i mange år. Så kontaktede Lars fra Yamaha mig og sagde, bror, jeg har simpelthen tænkt over noget. Du skal altså prøve at tjekke den der nye HX-effekt ud. Og jeg tænkte jo, som der desværre er rigtig mange andre guitarister, der gør, nej, skal jeg nu det? Ja, ja. Og så tænkte jeg, nu stopper du simpelthen med at være så fuldstændig røvkedelig. Ja. Og så sagde jeg til Lars, jo, det skal jeg da helt klart. Send den over til mig. Og så var jeg sgu egentlig rimelig blown away, da jeg fik den sat til. Ja. Og tænkte, kan det passe det her? Kan det simpelthen være så nemt? Og kan jeg lave de programmer, som jeg skal bruge rimelig hurtigt? Og altså, er det så fedt? Mm-hmm. Og fik lavet nogle forskellige presets. Mm. Egentlig mest, du ved, presets ud fra at have 6 enkeltpedaler. Ja. Og så prøve at lave et andet preset med 6 enkeltpedaler, så ligesom prøve live og lige få brugt lidt forskellige af de ting, der nu lå der i, og se, hvad jeg skulle bruge, og så sammensætte et preset ligesom med 6 ting i, som er gældende for mig. Ikke? Ja. Og jeg må sige, altså det, jeg var lidt skeptisk overfor, var jo blandt andet sådan noget som drive-tingene deri. Ja. Og jeg synes virkelig, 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 det lyder godt. Ja. Altså det lyder ikke digitalt, det føles ikke forkert at spille på, det føles naturligt og har den samme crankede ting, som hvis jeg har haft mine fine dyre pedaler, eller mine bosspedaler, eller hvad jeg nu har haft. Ikke? Men de er også noget langt. Altså, ja, men det er noget sindssygt langt. Altså. Man kan jo sige dengang med... Vi skal ikke, behøver ikke at nævne nogen navn på nogen, men der har jo været produceret mange af sådan nogle... Det må man sige. Multi-ting. Ja, bestemt. Og de har ikke været lige vellykket alle sammen. Det har de helt sikkert ikke, nej. Især på drive. Netop drive. Man kan sige, alle... Altså alle de våde effekter har de jo slået ret godt fra. Ja, det er mange år siden, de begyndte at lyde godt, ikke? Jo, det er det. Så det er, men det var driven, der ligesom afholdt mange, som jeg i hvert fald har talt med, om jamen, helt om sikkert. I at købe sådan nogle ting. Ja, det er det. Og der ligger jo fede octafos og fede fos og en super god clean boost deri. Altså alt lyder godt deri, det synes jeg virkelig. Og så er en anden ting, jeg synes, der er enormt fedt ved det her kontra enkeltpedaler, det er, at altså, der er ikke noget, du kan sådan lige hands on eller... Nej. Eller fødderne på at komme til at dreje ved. Nej. Så det er enormt funktionelt noget at spille, at det bare ligesom er det, det er, og det ryger ind i den amp, som jeg kender, og det er ligesom, det er sgu... Altså, jeg er ikke typen, der står og begynder at dreje en hel masse på nogle pedaler, når jeg er ude at spille. Nej.
Så derfor er det ligegyldigt for mig at have knapperne for. Ja, ja. Og hvis ja, ja. Man vil det, kan man jo også trykke på en eller anden switch-knap et eller andet sted, som jeg endnu ikke har fundet. Og så kommer der en masse ting op, og så kan du stå ja. Og dreje reels. Man kan jo sætte sig ind i det, hvis man har brug for det, kan det man sige. Det er lige præcis det, men jeg har egentlig bare, du ved, smidt nogle lyde ind, og ja. Tænkt, eller smidt nogle pedaler ind, og tænkt, hov, de lyder sgu godt. Skal vi ikke prøve at høre det? Jo. Det er jo direkte i. Vel og mærket ind i din... Ja, vi skal måske sige, at du spiller ind i min gamle Fender Bassman. Nemlig. Og en Impulse Response på computeren. Så vi har ingen kabinetter henne, for så bliver vi blæst væk. Det er det, vi gør. Altså det her, det burde jo så være clean-lyden, ikke? OCD-ting. Som jeg egentlig synes knækker meget fedt. Og så har jeg programmeret en overdrive ind i den, så man kan... få den anden drive til at knække en smule mere, ikke? Fedt. Og hvis man så går helt i selvsving, så er der en pre-boost, som ligesom booster hele... hele svineriet, ikke? Ja. Ja, så er der jo sådan en delay på, som egentlig bare er sådan meget DD3-agtig. Ja. Og det kan jeg ret godt lide, at den bare er clean i det, ikke? Ja. Altså, man kan ikke anklage det der for at lyde digitalt. Ja, jeg synes jo, det lyder af guitar, ikke? Ja, lige præcis. Og det vi jo rigtig gerne vil have, at det skal gøre. Ja, og en pitch-ting, sådan en vibrator-pitch. Som er sådan lidt vibe-agtig, chorus-agtig. Ja, lige præcis. Midt imellem, ikke? Ja. Og så ellers bare en... som sikkert får den der fine gamle amp til at knække en smule det mere. Det plejer at virke sådan, ja. Det er det. Så det er sgu egentlig bare det, og så har jeg en sådan en morlig bad horse i wow, som jeg synes lyder skide godt. Ja. Og så synes jeg, det er rigtig rart, at den selv on-offer. Så der skal man ikke gøre andet end at bare lige buff, så, ja, så er vi i gang. Så tænder den. Så det er jo egentlig pænt simpelt og enormt funktionelt. Og så står det jo på et rockboard, som jeg er enormt glad for. Der sidder stikdommen på bagsiden, ja. Så det er nemt at komme til, både med strøm og, præcis. Og input og output. Ikke? Så det er mega funktionelt, super let lille setup. Det må man sige. Og det lyder efter min bedste overbevisning helt klart lige så godt som rigtig mange af de fede pedaler, eller som... alle de fede pedaler, jeg har haft. Jeg synes, at herinde i rummet glider det i hvert fald dejligt. Ja, det er jo det. Ja. Det. Jeg er glad for det. Og som ja. Sagt, det er enormt. Altså, når man, jeg spiller jo rigtig mange forskellige slags jobs. Ikke? Jeg spiller rigtig mange små jobs, og ja. Jeg spiller større jobs, og jeg spiller udenfor, jeg spiller indenfor, jeg spiller med alle mulige forskellige ting. Ikke? Så derfor er det fedt for mig at ligesom vide, at det fungerer bare. Ja. Og det fungerer sådan, at jeg kan sidde derhjemme og lave en eller anden, hvis jeg skal spille et artistjob, lave en eller anden lyd, ja. Som er på en plade, jeg skal tjekke ud, eller ja. Et eller andet, ja. Ikke? Og så ved jeg, så er det der er i bordet, at jeg trykker på en knap, og så er jeg over på det preset. Ja. Det synes jeg er enormt fedt. Ja. Jamen, det giver simpelthen så god mening, når man, jamen, det giver rigtig god mening. Spiller på den måde, som du gør. Ja, ja, præcis. Præcis. Så altså, sige, hvis man skulle spille med den samme lyd, altid, hele tiden, ja, ja. Hver dag, ja. Så... ja. Så er det bare så noget, så er det bare noget så, med en guitar, så, sådan forstærker. Ikke? Jamen, så det kan man sige af, også. Så kan man noget andet, ikke? Ja. Helt klart. Fedt. Ja, bestemt. Fantastisk. Så det er jeg glad for. Ja, det kan jeg forstå. Ja, helt klart. Sidder der en strømforsyning på det der nu? Der sidder en strømforsyning nedenunder, som følger med til THX-effekten fra fabrikken af. Og så sidder der bare en 9 volts fætter ved siden af den, som tager målingen. Ja. Ja. Så du har ikke store... Jeg har faktisk ikke... jeg har haft de der shocks i mange år, når jeg har haft enkelte pedaler, ikke? Ja. Og været glad for at bruge dem. De fungerer jo. Ja. Den her DC-10 har jeg brugt, og før det brugte jeg en Big John, ikke? Ja. Det fungerer super fint, men det er bare ikke nødvendigt nu, fordi der jo ikke rigtig skal bruges noget ud over de to kilder der, kan man sige. Der er ikke på nogen tidspunkt, når du har andet med, du lige tænker, i dag der skal jeg have min et eller andet pedal, som står ved siden af? Eller? Nej, for det har jeg jo tænkt de par gange, jeg så har tænkt det, har jeg til gengæld også bare
overbevist mig selv om. Prøv lige at høre, du går bare ind, og så laver du en unibike, ja, og så smider du den i, i stedet for at gå ud i garagen og finde en eller anden gammel pedal frem, hvor, hvor der alligevel er lidt knas, fordi den ikke har været i brug i noget tid. Ikke? Ja, lige præcis. Så de par gange, jeg har tænkt, det kunne også være fedt, så har jeg det lidt med at tage mig selv i og tænke, men hvorfor? Ja. Alt er der i, og alt lyder godt, ikke? Ja. Så kan man sige, det kan da godt være, at du måske ikke kan høre det, hvis du lytter rigtig godt efter. Der er jo ikke nogen ude i publikum, der står og siger, ja, det der, hvis det ikke er en fosfase, det der. Og en anden ting, jeg synes, der er sjov, det er altså også den der med, når man sidder derhjemme, når man sidder A, B og du ved, hvilket vi jo alle sammen har gjort, og også skal blive ved med at gøre, fordi det er det, der holder den her fantastiske branche i gang, ikke? Præcis. Men det der med at sidde A, B et eller andet, som lyder så tæt, når du så står på en scene, og din ampe alligevel står 5 meter fra dig, ikke? Så er det uendeligt. Du kan ikke høre noget som helst. Nej. Altså, det er vigtigere for mig, at det fungerer, end at det er en eller anden gammel 808, der kun fungerer hver anden gang, du trykker på den, eller stikvisk ind og ud, fordi der er bøvl med hullerne. Altså, det går bare ikke, vel? Nej. Og det synes jeg er sådan en ting, der er sjov at finde ud af. Altså, de sidste 10 år har jeg jo spillet noget, der minder om 200 jobs om året, ikke? Ja. Så jeg har jo efterhånden spillet rigtig, rigtig mange jobs, rigtig mange forskellige steder. Ja. Og det betyder bare mere for mig, at det altid fungerer, når jeg tæller det, end at det er et eller andet. Ja, og det er ens hver gang. Ja, det er ens hver gang, og det lyder ens hver gang. Ja, lige præcis. Helt klart, ja. Og du har altid dine forstærkere med selv, du, eller jeg spiller nogle gange. Jeg spiller en sjældent gang imellem nogle jobs, hvor det enten er akustisk, eller rettere sagt, hvor jeg er ude og spille med nogen, der spiller akustisk, hvor det ikke er velsigt at have en amp på scenen. Ikke? Og det har jeg det egentlig fint med, fordi det er så langt nede lydmæssigt, at der kører jeg bare DI ud. Kan den også, det er den der? Den kan lave caps ind. Ja. Den kan lave de der IR caps ind ud, okay, som lyder rigtig fint, selvom der ikke er en forstærkerdel på dem. Ja. Så du kan godt få den der ting med, at du har en amp, et amp-agtigt signal ud fra den der, uden at det er det. Som går direkte i pulten. Ja, præcis. Ja. Og det kan den godt. Men det er klart, en af de største forskelle på den der, så den store Helix, det er, at der er jo amp-simuleringer i. Det er ikke den der. Nej, okay. Men det fungerer fint til det, jeg skal bruge det til. Det gør det. Og det er vel heller ikke. Altså, det er jo tit. Altså, jeg mener, det er 10 gange om året. Ja. 15 gange om året-agtigt. Ud af 200, ikke? Så. Præcis. Ja. Så det er ikke noget, jeg har enormt meget brug for. Nej. Så det fungerer også. Men primært altid min AC med ud at spille. Fedt. Ja. Det er også en dejlig forstærker. Ja, det er en skøn forstærker. Det er det helt. Den mangler lidt. Den må det du må jeg løse. Du må have fat i en gammel. Der er ikke andet for. Box. Så talte vi lidt om, inden vi sådan fik tændt for kameraerne, og det har også været med i de andre shows, at det kunne være interessant at høre, om der er sådan en guitar-ting, som er Kasper Dybdahl, som er noget, hvor du tænker, det spiller jeg. Ja. Det er der måske ikke så mange andre, der gør, eller en ting, eller et lick. Eller. Altså, den er jo altid enormt svær, den der, synes jeg. Jamen, fordi det er jo noget med både at få sagt noget, der er fornuftigt, uden at lyde som jeg har opfundet den dybe tallerken. Fordi det nej, det er det bestemt ikke, det er jo efterhånden været et par år siden, der var nogen, der gjorde det inden for guitarverdenen, hvis du spørger mig, ikke. Men jeg tænker, en ting, der i hvert fald altid har været vigtig for mig, det er sådan noget, og det kan undre mig enormt meget. Jeg synes, man hører mange guitarister, som spiller super fint og spiller rigtig mange jobs, men deres vibrator kan irritere mig grænseløst. Ja. Altså, bare sådan noget. Sådan en helt almindelig, rolig, stille vibrator. Det kan nogle gange blive sådan noget. Ja. Så, foråret, som ja, præcis, hvor jeg har tænkt. Altså, det er i hvert fald en ting, jeg altid selv synes, jeg har sørget for, og du ved, selvom man er oppe og fræser og spiller et eller andet, at det ikke bliver sådan noget enormt hissigt. Dermed ikke sagt, at man ikke kan. Altså, det kan jo være, det kan være meget charmerende, hvis man spiller et eller andet. Altså, overvibrerer lidt, men uden det bliver den der. Det er ligesom sådan en lille forkølet for, der præcis, står og plager et eller andet sted. Så det synes jeg har været en ting, jeg i hvert fald har taget mig selv i at tænke over. Og en anden ting, jeg tænker rigtig meget over, det er jo, altså nu, man snakker næsten altid solo, når man eller tit. Enkelttoner og licks og alt muligt. Men jeg har gjort rigtig meget i at sådan bare sidde og spille en masse rytmeguitar way back da jeg begyndte at spille guitar, ikke? Og synes, det er skræmmende rart at kunne spille et eller andet.
hvor det ligger rimelig meget i skabet, ja, ikke? Og det er jo ikke raketvidenskab, som sagt, men det er bare sådan noget, som nogle gange gør, når jeg hører en anden guitarist, hvor jeg tænker, du spiller super fint, men den der vibrator ting, og så det der med, at og egentlig have mere travlt med at bare stå og lægge den af ind over, ja, et eller andet, ja, ganske fint lille popnummer, ikke? Ja. Sådan, ah, come on. Ja. Så det er nok i hvert fald ikke to signature ting, men to ting, jeg har taget, ja, mig selv i at tænke over. Ja. Og det er det, vi gerne høre om. Ja, præcis, det er det. Ja. Og jo også sjovt nok, når man er ude og spille med nogen, noget som folk kommenterer, i hvert fald den der rytmiske ting med, ja, lige det er præcis enormt fedt, man. Det er sådan, at det ikke enten stiger eller er for tungt at spille, ja, med. Ikke? Men det er jo også så nemt at gå i fælden, der hedder, nu skal jeg bare, men det er helt vildt spille nemt solo, og så kan man, det er det er super nemt og super ucharmerende. Ja, og man kan jo hurtigt stille et regnstykke op, der hedder, ja, hvor mange procent spiller du solo på en aften kontra, ja, netop, rytme. Netop. Og så synes jeg, en anden ting er sådan noget, du ved, sådan en ting, men når du hører, altså, vi har jo alle sammen vores guitar, heldig, ikke? Men jeg har dyrket enormt meget Daniel Lanois, ikke? Ham kender jeg ikke. Ham skal du helt sikkert tjekke, og ja, det tror jeg, der er rigtig mange guitarister, der ikke gør, mm-hmm, fordi han er utrolig utraditionel. Ja. Han er jo en vanvittig producer for det første, og okay, har jo produceret YouTube og Dylan og en masse ting, Neil, ja, Young, blandt andet, ikke? Men han spiller på en, han er faktisk, hvis jeg skal udnævne en guitarist de sidste 20 år, som er personlig, så synes jeg, han er den klart mest personlige af dem. Okay. Det lyder sindssygt godt, og det er meget sådan noget rytmisk syret, ja, solospil, okay, blandet sammen, ikke? Og, ja. Men enormt fed, altså. Ja. Ham har jeg tjekket rigtig, rigtig meget ud. Ikke fordi, at jeg har tænkt, at jeg skulle stjæle en masse ting fra, okay, ham, men egentlig mere for at prøve at få en anden vinkel på det der med at spille guitar. Ja. Også fordi, ja, jeg tror, han lytter det meget anderledes, end vi guitarister gør, fordi han har siddet bag studiemonitor, ja, i mange år, ikke? Præcis. Så han dyrker nogle helt andre ting, ja, som jeg synes er vildt charmerende. Ham skal du tjekke. Ja, ja, det vil jeg gøre. Daniel, det er faktisk nemlig rigtig interessant med de her mennesker, som bare kan spille det rigtige. Ja, det er vildt på det rigtige tidspunkt. Jamen, det er det allerfedeste. Ja, og det behøver ikke at være på nogen måde flashy eller sådan noget. Altså, tværtimod, vil jeg næsten, ja, sige. Altså, Townsend er jo også et rigtig godt eksempel på, ja, virkelig bare lægge den for sygt i skarvet, ikke? Ja, lige præcis. Spille noget, ja, noget rytme, ikke? Ja. Som kan noget helt specielt, og også bare lyder af Townsend, ikke? Ja. Og faktisk også lidt en guitarist, som mange overser. Nu, ja. Altså, jeg ved godt, han var større way back, ikke? Eller stor way back. Men det, jeg tror, hvis du tager sådan en, hvis du tager en 16-årig, 15-16-årig knight nu, er der ikke nødvendigvis mange af dem, der ved, nej, det, hvem Townsend er. Nej, det tror jeg faktisk ikke. Der er nogen, fejl. Ja. Han er fed. Det er jo derfor, vi laver det her, så vi kan rette op, det er jo det, på sådan noget. Listen and learn. Lige præcis. Ja, helt cool. Jamen, så tror jeg da faktisk, vi nåede i mål. Jamen, er det ikke fantastisk? Det er bare og simpelthen bare... Og vi blev bare... slet ikke uvenner. Det er jo stort. Hvad skete der? Ja, hvad skete der da? Kasper? Det var en fornøjelse. Nu skal jeg lidt plægt herude. Ja. Dejligt at tage. Tusind tak, fordi du havde lyst til at være med. Det var fedt. Det var fedt at høre historierne. Det var fedt at se de der gamle guitarer. Jeg nusser lige lidt, ja, på den her. Ja, men det gør du bare. Det kan den holde til. Den har fået en del fly. Ja, det kan jeg se. Hvilket den er altså virkelig, virkelig lækker, den der. Ja, den er, ja, fed. Hvilket den jo faktisk ikke havde, da jeg købte den. Det er ret syret. Den var mere eller mindre, og det er ikke bare pis, mint condition, selvom den har eksisteret siden 65. Hold op. Så den har virkelig spillet nogle jobs, og det, ja, det elsker jeg også, at det ligesom er, ja, er mig selv, der har lavet det. Det synes jeg, det er enormt sjovt, når, ja, man køber så gammelt et instrument, ja, ikke? Det er fedt. At man selv har lavet de fleste af... Af skrammerne. Er de vanvittigt mange ridser på den. Og det ser fedt ud. Ja, ja, det ser fedt ud. Sådan er det bare. Og så er det rigtigt. Ja. Det er ikke, det er ikke fækket, vel? Ja. Den diskussion, den må vi hellere lægge til en anden gang. Klart. Cool. Fornøjelse. Super. Og til jer derude, tusind tak, fordi at I endnu en gang kiggede med i Danske Guitarister. Vi vender så frygteligt tilbage igen, inden så længe, så hvis du nu trykker på like, så er det fedt. Hvis du trykker på dislike, så trykker du bare 2 gange, og så er den ud af verden. Og den lille subscribe-knap, uha, det kunne være fedt, hvis du gør det. Så vi ses derude. Hej. Hej.